Nej, det, du har sikkert ret i, at det kunne jeg sagtens gøre, men det er faktisk noget, det jeg har aller sværest. Det har jeg faktisk ikke gjort. Alle dem, som har interesseret sig for projektet og skrevet om det og blogget eller talt om det, eller hvad de nu har gjort, er faktisk nogen, der har kontaktet mig. Og det er slet ikke, fordi jeg er for fint til at ringe til nogen eller sådan noget, men jeg har det bare mega dårligt med den del af det. Jeg er vildt dårlig til at ringe til en eller anden journalist og sige, nu skal du høre, jeg har en vildt spændende idé. Kan du huske mig fra gymnasiet eller et eller andet? Det kan jeg simpelthen ikke få mig selv til. Det kan være, jeg skal øve mig på det. Så det kan godt være, det ville være nemt, men jeg gør det ikke. Det kan jeg lige gerne komme rundt til, at jeg gør det. Nu har jeg lyst til at sige, at det der mailbox bare har dumpet den ene vigtige pressemeddelelse ind efter den anden. Jeg vil sige, hvis man skal på en eller anden måde gøre sig en forhåbning om at blive lyttet til, så tror jeg for det første, man skal springe over de der store fælles postkasser, redaktionen, snabelag, et eller andet eller sådan noget, fordi min erfaring er bare, at altså, de bliver så overfyldte til sidst, så man kan næsten ikke overskue at være i gang med dem. Så tror jeg, man skal finde en journalist eller en redaktør eller et eller andet, som man ved beskæftiger sig med det stofområde, man selv på en eller anden måde har en historie, der drejer sig om. Og så vil jeg kontakte dem direkte, og så er det rigtig, rigtig vigtigt at tænke over, hvad er det så for en historie, som gør, at det er særligt. Fordi det der med bare at sige, når vi lancerer en ny app, eller vi gør noget andet, det er bare ikke sjovt. Altså, det er der ikke nogen historie i. Det er ikke, der er ikke noget, der er ikke nogen, hvis for eksempel det var Godmorgen Danmark, der er jo tit alle mulige, der siger, at vi har en eller anden festival i Hjørring, eller vi gør et eller andet i Nakskov, eller sådan et eller andet, så er sådan, ja, og det er jo fint, men det er bare også rimelig ligegyldigt for alle mulige andre, som bor i de 99% af landet, hvor de ikke lige kan komme hen til jeres projekt. Så hvad er ligesom den fortælling, som også gør det vigtigt for alle mulige andre. Det tror jeg, man skal tænke over. Hvis man kan sælge en historie ind, som måske er lokal eller handler om noget meget nørdet, men som på en eller anden måde får en større mening for en masse mennesker, så tror jeg, man er fandme. Det var et meget langt svar på et meget godt spørgsmål.